Jeg har svineflæk. Det jeg gør, det er sådan lidt noget ekstraordinært, fordi jeg har et ben, jeg har afpustet og kogt. Og så får vi se på, at det er helt rent, så tager jeg lige sådan over sammen med linsa. Det skal over i to til gryder. Det er lige på linsa, den skal lige varmes ved at sejle eller ved at... Ved at lade den lunt brænde, så du får den der sprødhed der. Så har jeg min oksfog og min bens i hår. Det er det første, jeg gør. Det er sådan, at polenta det er lidt en sjov færd, fordi den eneste ting, du så det kan koge op, og skille igen og gå op og få til at sætte sig. Det er sådan en dobbelt proces. Men selvfølgelig så er det også altid den der proces, der har kun maks til gange, det gør det. Nej, den er ikke stor nok. Skal lige hente den lidt større. Skaffe ned til slagterne, hvis du siger, at du skal have et kraftbil. Det er sådan noget, som man bruger til at komme på. Så er det faktisk bare sådan en bil, jeg har fået. Jeg ved bare, at det her er bare en oksegang. Jeg har kommet til at komme på, og så synes jeg, det var sjovt. Til at have lagt en ny ret på, som vi får se, hvordan det vandrer op på bagefter. Nu skal vi have noget sug på. Sådan der. Den fange, vi laver i dag, den sauce, jeg laver til sovs, det er en tilsat lidt smule eddike i, for at give den en lidt mere syrlig smag. Og igen, det er ret meget i. Så tager jeg min filet. Vi skal have indenunder af. Og den der kant der. Nu er det bare en stik, jeg har taget. Normalt vi kan bare bruge en helt en filet, der skal ud, så du får lidt tykkere. Den er en parti, som er rimelig hurtigt og ret, man kan lave. Den tager ikke lang tid, men jeg synes, at den er sjov at køre, fordi det er sådan en en wow-effekt, du har fået til den næste, hvis du skal lave den af. Fordi det er lidt soft, kommer i glas og er lidt syrlig i forhold til, hvad den normalt vil være. Jeg vil ikke hjælpe den så meget, det er faktisk bare her, at vi får den oplevelse af, hvordan det er. Jeg tager min blomkål. Jeg kan se, der er de der små grønne blade her. Den tager jeg lige og skal ned i. Lige på de værste væk. Og den kun skal bruge til en kuvert. Så sådan kan den her princippet fint nok. Kig lige til min lønsover. Den kan sætte sig og være fin. Skru ned fra min sauce.
ved, hvor I kan se min polenta. Den skal være helt glat, når I tager den frem. Så får den ikke noget at sætte sig, mens vi kører det her. Så tager vi og sætter den i fryser. Okay. Jeg tager en filet, smider på panden. Husk krydder, salt, peber. Du kan ikke bruge den her, så skal I vende stedet. Kan I have den? En kul til. Så tykker det her, hvor du kan fornemme en par millimeter tykkel, som er fint. Og kører det bare stille og roligt. Hvis du ikke er til at bruge som jern her, så kan du også bruge en tyndskræller, hvis det er helt muligt for dig. Stille og roligt. Heller ikke ved god tid. Og jeg er som rig, fordi når det kun er senere end en, så kan det godt sidde meget. Jeg vil lave mig stille over i en eller anden. Kom i gang på det. Kom i gang på os. Sammen med min vanilje. Og en æbleledning. Når jeg siger station, så mener jeg selvfølgelig den arbejdsplads, jeg har. Det er ganske vildt afsprog, som kan godt være. Søs. Klar til at smaling og til jævning. Til at sætte mit
Sina. Det er vand, så er den blevet opløst. Så er det en potens, som sagt, at det sætte dagen før, så den lige til at skære ud. Nu kan vi vise, at man kan sagtens gøre det hele på en gang. Mellem mine medlemmer, så de ikke bliver gennemsigt. Til. Det er varmen. Det var også en elektron med adlige. Så over igen. Vi skal se, om vi skal have mere. En lille smule mere peber, vi kan godt trække, kan jeg se. Over tilbage. Jeg tager igen min tallerken, og i dag bruger jeg skifte tallerken. Og her har vi vodka her. Du kan også bruge olie, det er sådan en skifferplade her. Det får sådan lige det der ekstra gyldne plads. Nærmest på en måde skinner is. Hvis jeg kommer ikke meget vodka på, tager den af. Så det er med viststykket, så det giver smag, eller så det ikke har lidt varme for sig. Læg på skiver tallerkenen. Tag en rør. Tungen lige i munden, så vi ser, at vi går lige over håndvasken. Så jeg skal få med, men er ganske stille og roligt. Ikke for meget, ikke for lidt. Det er sådan her. Lidt nok af det varme ben. Her er vi bøffer. Sætter dem op her på hver side. Så tager mine lynmarinerede lovkål med vanilje og fælge. Med vanilje og æblet, ikke mener jeg, selvfølgelig. Det er dem opad. Så er der nogen, der spørger, hvem er kartofler? Hvorfor skal vi ikke have kartofler til? Og der er det så, at meningen er, at polenta, det her faktisk er kartoflen, hvordan den tager ud nu.
fik den her. Gå ned. Så op. Venter, hvor det bliver varmt. I og med, den kun er lige så, den er lige blevet taget ud af fryseren, så den er stadig smålug, kan man ikke. Så den skal bare lige være lidt varme. Det er godt, at jeg står og trækker lidt nu, så det gør ingenting. Kan vi sås op af her? Okay, her. Jeg går ind til små snis, små sprøde. Små stejl hedder det. Så det er kun lige sidste øjeblik, at jeg skal lige vendes på her varme. Kom selvfølgelig ned på højde 20.000, I laver den. Nu er den meget, meget tynd, i forhold til at den skulle kunne nå at køre ned, og så skulle jeg nå at stejle af. Ellers hvis I laver dagen før, kan I sagtens sætte den i helt op til 60 cm typisk i højden. Og så bare lige, når I begynder at få stege med lidt opvand, så kan I lige vende den på for en vand. Selvfølgelig ikke den samme pande, som vi steger kød på. Sådan der. Kød og sådan at se ned, når man er færdig. Det er en rot. Det er jo en atelak, der er ro. Der er ikke så mange farver på, og det er heller ikke meningen, men der er til gengæld meget, meget smag. Både fra polentaen, fra saucen, fra, og fra de nymarinerede blomkål. Kom til.